Hej. Hej. Nå. Du kunne ikke undvære os. Nej. Har du slået dig? Nej, det er en arbejdsskade. Jeg var ude og ryge op ude på Damhuskronen. Jeg var næsten færdig med job. Jeg stod og var i gang med at sætte fællesanlæg ind i taxaen. Og så var panseren over det hele. Men stævanlæg, det fik de ikke. Det er jo gemt op i fars lille skatkammer. Det er nye BO. Nå. Sid ned. Ja. Au. Au. Det er vist en udgave med de nye høje højtaler, er det ikke? Ja, der er en anden, der ser knæver lidt. Hvis du... Jeg har jo søgt overførsel til Nyborg. Nyborg? Vil du hellere til Nyborg se? Ja. Det er nemmere at rime på. Fordi det er jo bare noget med, at jeg bor her på Nyborg. Jeg kommer fra Slemmekår, jeg skal hjem til Nyborg. Men Vestre Fængsel, det er... Skal din krop... Er det stadigvæk den gamle sang, du ser og roer med? Ja. Der var du da også i gang med i 89, da jeg blev løsladt. Ved du hvad? Nu trænger vi til lidt inspiration. Her er noget has. Det er godt for hukommelsen. En lille indflyttergave. Prøv at smage. Shit, det er godt. Hvordan fik du det ind? Prøv at gætte. Ej. Ikke op i fars lille skatkammer, vel? Så tag det bare igen. Hvad var så, synes jeg? Hvis du bor... Nej, jeg er så træt af at sidde her og spille luftgitar. Det lyder heller ikke af noget. Og jeg er også bange for, mine akkorder, de er forkerte også. Det er den guitar, du skal have her. Men jeg kigger lige i fars lille skatkammer. 6 eller 12? 12 strenge, hvis du har. Jeg kigger lige nu. Og så i sort. Det er jeg altid drømt om. Okay, 3, 4. Hvis du bor... Nej. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeg kan fise mig ikke spille sådan hård akustik, der er herinde. Men jeg kan da lige prøve at se, om jeg kan finde noget op i skunken. Ja, hvis du bare har et eller andet, der kan gøre det blødere eller noget. Hold da op, det er en ægte ryger. Hvordan kan du have det? Det er da bare et spørgsmål om træning. Jeg lagde ud tidligt med at smule løs cigaretter og slik i skolen. Det største, jeg har været oppe på, det er en majetærsker til Ungarn. En majetærsker? Jeg kan godt sige dig, når du har sådan en remskive fra en Dronningborg op bag dig, så er det svært at gå naturligt igennem tolden. Ja, man skal passe på ikke at skrive over mere end bukserne, de kan holde. Skal din krop kunne bruge... Nu er det altså ikke for at være på tværs, men jeg kan ikke spille, når der ingen stemning er herinde. Okay, jeg går i kælderen. Nej, det er da den ude fra Damhuskronen. Ja, det er så. Det er jo tider. Ja, det er jo tider. Jeg har altså en land, der sidder og klemmer. Au. Det var den der sagde i klemmen, du. Nå, klokkespil. Ja. Godt, du også havde plads til trommer. Fald bare ind, når du vil. Ved du hvad, jeg ruller lige en fed. Hvis du bor... I Vestre Fængsel skal din krop kunne bruges til lidt af vel. På anden sal i Vestre Fængsel er det let at smule noget ind. Vores liv er som en drømmekast.
smuler. På en pind i cellen, som et dyr i fælden. Fildhas i biber, solbrand i striber. Sure.